Hej, jeg hedder Henrik Nielsen. Jeg driver Restaurant Souris i Holbæk, nu på 12. år. Jeg driver maskinværksted, en nyåbnet forretning her fra 2016. Imellem de to forretninger skal vi også til at drive fødevaremarked. Og så har vi produktionen af den lokale Partisis. Vi har et stort behov for at få kølet vores ting ned, for at holde vores produktionsapparat i gang, for at få vores kølediske i fiskbutikken til at fungere. Det samme isanlægget i samme butik. Alle vores kølebord i de respektive forretninger, de to restauranter. Kølerum begge steder, og i det hele taget et stort apparat, som dagligt skal sættes i gang. Vi sætter stor pris på samarbejde med Holbæk Køl. Det gør vi af flere årsager. Vi er en forretning med produktion, med restaurantdrift og med butik, som gør, at vi 24/7 har et stort behov for en kort responstid ved udkald, og det har vi igennem Holbæk Køl. Vi har trods alt prøvet mange ting gennem årene, blandt andet flere kølefirmaer. Og lige præcis i tilfældet her med Holbæk Køl har vi en meget hurtig responstid og nogle regninger, der i den grad så overens med den ydelse, vi får. Og det er ikke det værste.